Endnu en gang står julen for døren. Oppe på Grønland gør julemanden kanen klar, stiller sine rensdyr på galede og informerer sin kone om, at han nok skal være hende tro på sin rejse til Danmark. Skål! Lad mig præsentere mig selv, jeg er julemand. Jeg er en julemand, der rykker med mit rensdyrspand. Så lad os komme i gang, blæse vejr, bjælle klang. På med vand, der halster klæde, der er kugle dagen lang. For det var blevet jul i den danske lille by. Det havde været det før, og nu var det det på ny. Jeg havde mit ry som julemand, og hende som husmor hoppede over en husmur, uden at lave spor i sneen. Hvor var far man nummer henne? Ungerne de sover, ja, så mor var alene hjemme. Hun smilede sødt, jeg sagde, slap du bare af. Jeg har sengen fyldt med gode ting, der ved jeg, du vil have, hun sagde. Jeg savner min mand, men også lidt selskab. Så en tur med julemanden kunne ikke give tab. Så vi hyggede os lidt, det var faktisk ret fedt. Var sammen under dynen, indtil klokken blev et. Jeg tog tøjet på igen, og så tømte min kløbkop. Der var noget galt, børnene var stået op. Så ungerne så på, da julemanden kyssede mor. De troede, det var far, utroligt, hvad børn tror. Så julemanden kysser mor. Hun blev ikke vred, nej, ikke spor. For mon ikke far han havde let, havde let. Hvis han havde stået og set, havde set julemanden sådan kysse med mor. Ja, det går, som man kan høre, meget godt på julemanden i Danmark. Han giver kvinderne en gave, og verden er at lave. Men det skulle gå meget værre for den stakkels julemand. Prøv at høre. Næste dag skulle finde mig et nyt offer, sagde til mig selv, det der, hvor rensdyrene stopper, der var god harmoni, en sød melodi, det jeg så, kunne jeg lide, vi gjorde stop foran hus nummer 9, børnene sov rigtig, faderen var væk, jeg grinede, og så fyldte min sæk, for børn skal selvfølgelig have massevis af pakker, det hjælper fint på mor, når vi sidder der og snakker, så hoho, lille mor, når kommer jeg til dig, kom du bare dynen op, du får besøg af mig, og hun var klar. Ved den første berøring, der var hygge ned i hugen og kanon høj cigarføring. Det kørte glat, indtil nogen tog i døren, hun sagde, åh gud, åh nej, det er min mand, officer. Hvor min julemandsbeklædning, alt var rivende galt. Jeg kravlede ned under dynen, tænkte timerne er talt for. Han var ikke sådan lige at biskere med. Han var ikke sådan lige at forhandle med. Han var ikke sådan lige at tage røven af. Så jeg måtte blive at tage dit tørt test. Han havde prøvet det før og agtede ikke at stoppe. Og desuden var jeg alt for beruset til at stå op. Han blev ved og ved, og hvor fanden skulle jeg klage? I nakken fik jeg de pakker, jeg havde tilbage. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Ja, julemanden han får mere end du tror. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Jeg så julemand kysse lidt med mor. Ja, julemanden han får mere end du tror.